Livø har haft en blandet historie, og er vel mest af alt kendt for de kælderske anstalter, der i 1911 og 50 år frem drev øen som fangeø for såkaldte moralsk åndssvage og småkriminelle mænd. Behandlingen bestod i, at fangerne kunne bevæge sig frit rundt i øens afslappede omgivelser, og derudover skulle de passe øens landbrug og værksteder. I dag bliver øen, der hører under Miljøministeriet, anvendt til undervisning og fritidsformål som lejerskoleophold og ferieophold, samtidig med at der drives økologisk forsøgslandbrug, som dækker cirka en tredjedel af øen. Resten af øens areal er fordelt på en tredjedel skov og en tredjedel hede, overdrev og strandeng, og øen har siden 1977 været fredet. Livø, det er virkelig Limfjordens perle. Altså, når man kigger herude over skrænterne, ikke, så kan man virkelig se mangfoldigheden. Og Skov- og Naturstyrelsen praler jo også af, at Livø er den ø i Danmark, der har de fleste danske naturtyper. Her er alt, bortset fra klit og klipper. Af hensyn til naturen og dyrelivet er det ikke tilladt at medbringe hverken bil eller hunde til Livø. Men der er heller ikke brug for bil for at komme rundt og opleve hele øen, ikke engang på en endagstur. En dagstur er der mange, der tager og får meget ud af det. Og det er helt fantastisk. En tur rundt omkring øen, den tager 2,5-3 timer, og man kan have en lille madpakke på og med undervejs, eller en bolle nede fra købmanden. Og sådan noget. Det er super. Men fordi der er så mange naturtyper her, så er der faktisk mange, der vælger at være herovre en uges tid. Og leje en af vores værelser herovre. Her overnatter vi enten i familieværelser eller større værelser, mindre værelser. Der er flere forskellige måder at gøre det på. Der er campingplads, en lille shelterplads, og så er der selvfølgelig lystbådehavnen hernede. Og der er fede badefaciliteter til det hele. Og her er rart at være, og der er god mad. Vi laver den såkaldte aluminkost, som er klassikerne fra Frøken Jensens kogebog, som vi har fundet i de gamle kostplaner tilbage fra kældertiden. Og det kan godt være, at man ikke fik tonsvis af mad og tonsvis af kød, men man spiser godt. Stik, flæsk og persillesovs. Ja, det er godt. Den lille by på Livø består af en gade med spredte huse fra de kælderske anstalters tid, samt købmandsbutikken og øens lille kro, og her er kun 10 faste beboere. Men hvad er det, øen gør for både beboere og gæster? Det er ligesom om øen her har sit eget hjerteslag, som bare går helt langsomt, og man er på mange måder stemplet helt ud. Rigtig mange gør det, at når de står af færgen hernede, så slukker de deres mobiltelefoner. Og vi har med vilje sørget for, at vores højteknologiske fibernet og sådan her, det lukker. Det bruger vi til vores administration. Og når man er herovre, så kan man stemple ind på sit Facebook nede på havnen, og så kan man måske være heldig at finde et signal hist og et signal her. Men herovre, her stempler vi ud, og så går vi helt ned i rytmen. Herovre er der noget så sjældent et fænomen som absolut stilhed. Her er lyden af vinden i træerne. Her er lyden af vandet. Et træ, der knirker. Her er lyden af dårdyrene, der brøler i brunsttiden. Og du kan høre ræven op på heden, som bjeffer. Men mest af alt, så er helt fuldstændig stille. Når dagens sidste færge fra Livø er ankommet til Rønbjerg Havn, arrangeres der hver onsdag i højsæsonen en 2 timers sælsafari ud til sandrevlen Blinderøn. Blinderøn er sælreservat, og det er den største sælkoloni i Limfjorden, så har jeg nærmest altid garanti for at opleve sælerne, der hygger sig på sandrevlen. Sælsafarien er en helt perfekt måde at afslutte et dagsbesøg på Livø.